Hej derude, og velkommen til Purple Reviews. Jeg har i dag en juicebeskrivelse til jer, eller en aroma, kan man sige. Jeg har fået tilsendt fra Fuld Damp Fremad af Nikolaj, og jeg har fået tilsendt sådan en aroma her, Ribena. Den har jeg blandet op efter snak med Nikolaj, og der har jeg blandet op 20% i den 70-30. 70 VG, 30 PG. Og det skulle være sådan, ja, Ribena, saftevand, solbær. Smag. Solbærsaft her. Så jeg synes, at vi skal hoppe ud i det. Jeg har sat min fumo op med mesh dual coil. Landet på 0,5 ohm. 32 watt. Så lad os se, hvad Ribena der er for en. Der er i hvert fald godt smæk på smagen, det må man sige. Hold nu op, mand. Jeg tror faktisk, at det er for meget at blande den op i en 70-30 med 20%. Jeg vil da nøjes max 15% på den. Den her, den skal i hvert fald lige blandes lidt op. Der er altså virkelig, der er virkelig, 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 virkelig meget smag i den. Ikke at den gør den dårlig overhovedet. Der er bare rigtig meget smag. Rigtig meget smag. Så det er mere en anbefalelse, at man behøver sikkert blande den op i 20%. Jeg synes i hvert fald, efter min smag, kan man godt nøjes med 15%, når det er en 70-30 blanding, man laver. 20%, hvis det er ren VG. Det er, så sidder den der. Jeg får virkelig, der er virkelig, virkelig solbærsmag. Rigtig meget solbærsmag i den. Smager godt, det må man sige. Jeg har sat min kænkersoptank mini op med en RBA-del. Landet på 0,6 ohm og 22 watt. Så lad os se, om den kan tankes. Kan det godt. Ingen problemer. Ingen problemer overhovedet. Fuld smag på hele vejen igennem med den her solbær, der ligger sig både på tungen og hele vejen op i ganen. Det er ingen problemer der. Jeg kan sagtens tankes. Lad os se, om den kan tåle lidt varme. Jeg har sat Twisted Messes op også med dual coil, lavet en Nichrom, landet på 0,26 ohm og starter den op på 80 watt. Lad os se, hvad den siger til det. Der er altså virkelig smag. Virkelig, virkelig meget smag ind. Og det jeg mener med, at jeg tror altså, jeg har blandet den for meget op. Eller, den skulle ikke have haft så meget aroma i. Der er altså, den kan sagtens tåle noget varme også, uden problemer. Lad os prøve 100 watts. Lad os se, hvad den siger til den. Godt, den altså hen og bliver en noget skarp i smagen til sidst på den. Men det, som jeg siger, jeg tror stadig, det er, fordi jeg har blandet den for meget op. De 20% der, det er altså for meget, når det er en 70-30. Men en god solbærsmag, det er der altså i den. Det må man sige. Den sidder. Den er rigtig, rigtig god. Jeg vil snuppe tanken, og så vil jeg slutte den af her. Så er man interesseret i en Ribena-smag, en solbærsmag, en god solbærsmag. Fuld damp fremad. Inde hos Nikolaj, den hjemmeside. Og så gå ind og bestil den der. Det kan godt anbefales. Men som sagt, min anbefaling er i hvert fald max 15%, hvis det er en 70-30. Der får man det er 100 på, man får rigeligt med god smag i. Så det var det. Jeg slutter af. Ha' det rigtig godt derude, og
op med dampen.